folkens. Velkommen til endnu en dag. I dag bliver fantastisk. Det bliver en god dag. Jeg håber også, I får det. Lige i øjeblikket har jeg sindssygt travlt, fordi jeg skal nå sindssygt meget inden den store rejse, og vi er højst sandsynligt afsted, når den her video kommer op, så sindssygt nice, I skal glæde jer. Jeg sidder og redigerer en masse bryllupper, lige det sidste her, inden sæsonen er slut, og så kommer der en masse andre fede projekter og sådan noget, så ja, vi tager lige sidste stræk, og så er det altså slut med bryllupper i år. Jeg ved ikke, om I kan huske det, folkens, men for nogle uger siden, der var jeg til autoshow, hvor at jeg mødte en sjov ballademager, som havde en sindssygt fed bil, som jeg aldrig nogensinde har fået lov til at prøve. Og jeg simpelthen mødtes med ham nu, fordi vi skal faktisk prøve den. Er I klar til at se bilen? I kan nok huske den, hva'? Hold kæft, hvor er den flot. This is the shit, hva'? Det er en 307 Peugeot. Ja. God gamle Peugeot. Ja, og den er begyndt at ruste. Ja. Og så har den helt standarddæk på og plastikhjulkapsler. Den er altså bare... Den er sej. Bare rolig. Det er for sjovt. Hvad folkens, hva? Er du sindssyg? Det er altså en kontroversiel bil, du har her. I know. Folk lægger mærke til den, ikke? Jo, præcis. Hvad vil du ikke forklare sådan, hvad... Ja, altså, de fleste kan godt se, at det er en R8, ikke? Men kan du fortælle lidt mere? Ja, men det er jo faktisk en Porsche lige nu. Ja, og sådan noget. Var det også GT3 RS og, ja, og Volvo. Og Volvo også. Og Volvo, ja. Det er jo en Audi R8 fra 2009. Og det, der lige er specielt ved den her udgave 2009, det er, den kommer med nogle opgraderingspakker. Det vil sige, at den har hvide digitaltal inde i. Så har den nogle andre ting, som er lidt bedre eller lidt forbedret i forhold til den første generation. Så er det den første bil i verden, der nogensinde er produceret med LED-lys hele vejen rundt. Så det var faktisk de første, der kom med det, så det er lidt cool. Den her version har en V8-motor med en rigtig god, specielt lavet udstødning, som jeg selv har lavet. Det kan du se på min YouTube-kanal. Den er helt lovlig, og den er ikke sænket eller noget som helst, fordi jeg er træt af det der med, når man kører hen over ting, så skraver spoilerne på, eller noget knækker af. Så har den for 140.000 kr. Ekstra carbon i, som originalt. Og det kan vi lige her på kanalen. Det er helt sindssygt. Altså, udover det, så har jeg så sat et carbonret i, og så carbon sidespejl på, også lige sådan en ekstra detalje. Ja, du har også noget lækker spoiler. Og... Jeg har carbon-spoileren, det er rigtigt. Den er også kommet på ekstra. Det er jo bare guf. Alt hernede er carbon, guf. Hvad man kan få. Simpelthen. Hold kæft, mand. Det er bad, det der. Hvis vi lige skal se indeni, så har den her altså tofarvet læder. Det er heller ikke så mange, der har det. Okay, og så er det jo helt nærmest, altså det ser jo totalt old school. Jeg kan virkelig godt lide interiøret, fordi det er ikke så fint og fancy og alle mulige digitale ting. Det er råt, og det er lækkert. Altså, jeg kan lide det. Jeg synes også, det er fedt. Og hvad kan jeg sige, R8'eren her er jo den sidste generation af R8, hvor det er analog stadigvæk. Ellers er alt jo blevet digitalt i dag. Ja, det er sgu meget bad. Skulle man lige prøve en lille tur? Ej, hvor fedt. Ej, hvor lyder den godt. Den lyder sindssygt. Så skal der jo håndbremsen. Nå, det er sådan en form for kørelærer, det. Ej, hvor sjovt det her. Ja. Så har du kørt R8. Nå, vi ses. Tilbage. Godt være, min ligger tæt på jorden og så videre, men det her, det er noget andet. Sindssygt, mand. Det er sgu meget fedt. Den er så mekanisk og sådan så rigtig bilfølelse. Ja. Det er det, jeg vil beskrive den med. Hold kæft, hvor er den sjov. Det er sådan en rigtig, det er en rigtig mandebil, ja. Det her. Det er det. Uh-huh.
Det er simpelthen lækker. Nå, jamen det var jo, hold kæft, en sjov oplevelse. Det må jeg skulle sige, det var, som vi også sagde til dig, altså det er en ro oplevelse det her. Det er virkelig altså en bil, man bare kan mærke. Simpelthen. Var det anderledes end hvad du havde forventet? Nej, det havde jeg ikke, altså fordi det, nu har jeg jo som sagt, jeg har kørt Lambo og noget, alt sådan noget, ikke både noget Huracan og noget lækkert, men altså det kan bare noget det her, altså det er sgu sjovt, og det er, man bliver simpelthen bare, man bliver glad eller ud, simpelthen. Ja. Man kan ikke lade være med at smile, det kan man ikke. Simpelthen, det er og folk, der kigger, smiler også. Hold kæft, det var sjovt, folkens. Er der sindssygt, det var grineren at få en tur. Det, den drengedrøm er lige tjekket af, det var sgu skide grineren. Jeg tænker faktisk også lige, vi skal snakke om min bil, og føler efterhånden. Det er lang tid siden, vi har haft sådan rigtig den her lækre Golfi på kanalen. Han var faktisk også lige ude at prøve den. Han var faktisk imponeret, om jeg kan køre fra ham. Det måske kunne jeg faktisk godt det. Det kan være, at vi skal lave et drag race på et tidspunkt. Jeg tænker, jeg vil forklare sådan lidt om, hvad skal der ske med den her. Jeg har jo ikke haft den sådan rigtig med på kanalen i noget tid, fordi jamen, jeg har ikke rigtig lavet nogen opgraderinger på det, selvom jeg rigtig gerne vil. Jeg har jo selv lavet lidt opgraderinger med noget TCR, noget custom logo og alt sådan noget lækkert noget. En ting, jeg godt kunne tænke mig snart at få lavet, og det bliver nok også næste afsnit, som forhåbentlig kommer snart. Det er desværre rigtig, rigtig dyrt med de her opgraderinger. Jeg laver desværre ikke nok på YouTube til at kunne gøre det hele tiden, desværre. Men jeg kunne godt tænke mig, som det næste projekt, det er, at vi skal have en ny spoiler på. En lækker, et eller andet blank, sort, sindssygt aggressiv spoiler. Og så skal vi have en nyt frontlogo på, som jeg faktisk har fået. Og så videre, man venter til at montere det til, jeg har alle de andre dele, fordi ellers så giver det ikke mening. Og så har vi selvfølgelig også det fine stikker her. Her, vi savner det. Vi savner det. Og så tror jeg så også, når vi skal have nye fælge, fordi at ham jeg købte den af, havde ikke passet så godt på dem, og så jeg også lige kommet til at ramme en kantsten eller to. Som sagt, fronten her, så skal der skiftes logo, det har jeg, og det kan være, at vi sætter det på måske snart. Ellers så er det jo en fantastisk front, måske skal vi de-chrome nogle af de her ting, og sådan lidt forskelligt. Interiøret, jamen det elsker jeg bare, jeg synes, elsker søs de her sæder, og jeg kunne faktisk også tænke mig nogle nye custom seatbelts med noget røde syninger lækkert, det kunne jeg rigtig godt tænke mig for at give det et lille pift. Og så har jeg også overvejet noget beklædning i noget Alcantara, som matcher det her, både her og så her opad her. Det tror jeg også, jeg har snakket om før, men for alt det blank sorte her i carbon, undskyld den er lidt beskidt, den har ikke fået så meget kærlighed. Så alle de her dele her i carbon kunne være sindssygt bad, altså virkelig, virkelig sindssygt. Og så kunne jeg også rigtig godt tænke mig at få noget nyt lys i den her, og så prøve at se, om vi kan få lavet noget custom regnbuefarve eller noget, så jeg kan skifte farve i de her, fordi lige nu er det bare rød. Det er selvfølgelig også fedt, man kunne godt tænke mig, at det kunne skifte farve. Og selvfølgelig også mit elskede rat her med race display og alt sådan noget. Det er fucking nice at køre med. Virkelig, virkelig nice. Så der er rigtig, rigtig mange projekter, jeg rigtig gerne vil have startet, men lige pt. Så er der desværre bare ikke mulighed for det, men forhåbentlig snart, så skal vi lave noget rigtig fedt på den her bil her. Nu skal vi hjem og have noget mad. Nu når vi snakker omkring mad, jamen så vil jeg faktisk gerne snakke om HelloFresh. De fleste, der følger med på min kanal, ved godt, hvad det er, og det er simpelthen noget, jeg har brugt altså det seneste år faktisk, både som med samarbejde, men jeg har også brugt og betalt for det selv, fordi at jeg synes simpelthen, det er fantastisk til mig. Til dem, der ikke ved, hvad det er, jamen så er det egentlig en madudbringningstjeneste, kan man sige, hvor du simpelthen får leveret mad. Forskellige retter, der er faktisk op til 28 retter hver eneste uge. Så der er sindssygt stort udvalg forskellige retter, og så kan du simpelthen bare bestille det. Du får alt, hvad du skal bruge i forskellige pakker og alt sådan noget. Det er sindssygt smart, der er opskrifter til, som er meget nemt for selv idioter. Og så er det egentlig bare at lave maden. Og det gør simpelthen, at det er sindssygt nemt. Og jamen, for eksempel lave aftensmad, fordi at du simpelthen har alt, hvad du skal bruge. Og du skal ikke tænke på at være kreativ og sammensætte alle mulige nye, farlige, fine retter og alt sådan noget. Og det er simpelthen bare, det er så dejligt, og det er nemt, og man sparer tid i hverdagen, og skal ikke tænke på at handle ind og alt sådan noget. Grunden til, at jeg også godt kan lide det er, fordi jeg fik faktisk en glæde for at lave mad via HelloFresh, fordi jeg ikke selv kunne i starten finde ud af at lave farlige fine retter, som smagte godt. Men jeg fik startet det ligesom med det her, og så har jeg så ligesom fået en madkærlighed, og synes, det er sjovt at stå og lave mad, og det er terapeutisk for mig at stå og lave mad. Og der er det super fedt, at det er sindssygt nemt med opskrifter, og så kan man bare komme i gang med det. Det er i hvert fald en nem måde at komme i gang med at lave mad på, og finde ud af, hvordan det hele smager, og hvad man skal sammensætte for, at det smager rigtig godt og alt sådan noget her. Og de har været så søde at give mig en rabatkode, som kommer til at stå her på skærmen, og du kan også trykke på den her farlig fine QR-kode med din telefon, og så kommer du simpelthen hen, og du kan altså spare op til 1199 kroner på de fem første måltidskasser. Så det er jo super, super lækkert, at de også vil give alle rabat, hvis I kunne tænke jer at prøve det. Altså, jeg kan i hvert fald stå inden for konceptet, jeg synes, det er fucking nice. Men nu skal vi altså i gang med noget mad.
lige at se her, folkens. Sindssygt lækker ret. Med sådan noget nok i bunden. Sådan noget, jeg ved sgu ikke engang, hvad fanden det er. Sådan noget italiensk lækkert, og så sådan en god tomatsovs med god ost og... Jamen, altså en masse grøntsager og sådan noget. Og det, jeg også godt kan lide med HelloFresh, det er, at de får grøntsager ind på en lækker måde, sådan, så det smager godt. Altså sådan, så man ikke tænker over, uha, der er grøntsager. Så det er velsmagende, det er lækkert. Og skal vi lige prøve her. Den her ret har jeg lavet en del gange. Det er faktisk en af mine favoritter. Sygt godt. Whoopsie.